Kan du huske, at mor og jeg har snakket om den der lejlighed, vi boede i, før du blev født? Vi har faktisk besluttet, at vi gerne vil flytte ind igen. Hvad så med huset? Har du husket det hele? Ja, alt er med. Godt. Ja. Hej, skat! Og sætter stolene derovre? Nej, altså det har vi da snakket om. Her skal sofaen stå. Ej, hvor er det sjovt at se det ikke. Kom, vores musik, Jørgen. Kom her. Ej, hvor er det sød, mand! Nej. Jo. Hvad skal I? Åh, kære. Du gør det. Hej.